min lille skat. Hej. Hvorfor er du op så sent? Kan du ikke sove? Skal du have en lille godnat-historie? Ja. Store kat, den lille kat, boede ude på en ø, der lå langt midt ude i det kolde blå hav. Midt på øen var der et kæmpe bjerg, og hver eneste nat blev det 3 meter højere. Det var en magisk ø. Hvor skulle katten hen? Den vil helt op og se, hvad der var nede i vulkanen. På den store kats rejse kom han forbi alle mulige spændende ting. Store sletter, jungler og søer, der lyste op. Den store kat mødte alle mulige underlige dyr. Nogle var søde, nogle var ekstra søde. Har hun ikke glemt den lille kat? Nej, den store kat, han tænkte på den lille kat hver eneste dag, min lille skat. Prøv at se her. Se de her bjerge. Jeg giver ikke snakke mere. Hej. Hej, min skat. Hvad laver du? Jeg savner det bare lidt. Jeg savner også dig. Jeg kommer hjem til dig i morgen. Og vi kan få det hele med.